typisk får serveret en dansk lasagne, så er det lidt en uhyggelig oplevelse. Fordi det er jo typisk noget med, hvordan får man reddet de her pastaplader fra den her sø af kødsovs, som de ligger og sejler i. Derfor så er det på høje tid, at vi får sat lasagnen op på den pedestal, hvor den tilhører. Lasagne ender det jo med, at man rigtig gerne skal have rigtig, rigtig mange lag. Så det bliver nærmest en millefeuille, som franskmændene kalder det, altså 1000 lag. Og her på Mirabelle, der gør vi det, at vi bruger en kødsovs, som vi laver med en hemmelig ingrediens, som er charcuterie. Det er jo kød, der er blevet tørret. Det får lov til at koge med ind i den her kødsovs, så det giver enormt meget smag. Og så har vi stracciatella i stedet for bechamel. Fordi bechamel, den skal jo give lidt det her creme, sådan lidt vamle næsten til lasagnen. Udover bare pasta, så har vi lidt selleri, bagt selleri, som er skåret i tynde skiver. Giver lidt samme konsistens, men gør det lidt lettere, så det ikke bliver så tungt i kulhydrater. Og det gør vi her på mandag på Mirabelle. Der er et begrænset antal portioner på, og så er det bare, hvem der kommer først, der kan få lov til at smage det.